cool. Part 6, it's working. Oh, we're back. Chen, we have a new channel. Me. Oh, nice. Hey, let's see what's new now. Can I go see? This is what we have. This is what we have. Hvad er det for noget? Så hopper vi jo. Lige. Og så svinger vi os. Og så slipper vi. Så fortæller vi lidt om, hvad parkour det er. Det vil de to folk godt have noget. De vil fortælle om, hvad parkour det er. Jeg gør det. Parkour, det er sådan noget, hvor vi laver ting og server. Vi skal hoppe rundt og alt muligt. Jeg prøver lige på at lave sådan en sindssyg stunt. Det er ikke da fint nok. Det er lige så fint, ikke? Bare se, jeg lavede en i går. Prøv at tænke af. Men det er sgu lidt svært for os at lave den. Ej. Og så har jeg mobilen om. Så må jeg ikke lave den her. Ej, den her skulle ikke lige så godt. Den var flot, den er der. Yes! Det prøver jeg også lige. Og det er rigtig fedt, det her. Og nu kravler alle nu. Og vi er stadigvæk på Infos Norte skole, og... Og der er sådan en lille Teddy. Vi har sko her. Sådan er der jo, når man... Og så laver vi lige den her. Du kan lige filme lidt rundt, jeg skal lige hen nu. Hold fingrene. Der var lige den, der var i lang tid. Måske kommer der en ny hjælper. Parkour. Sjovt, for der er den måske. Jeg er så godt springe der. Og i måned kommer denne mand med. Og det er jo ikke særlig lang tid, og vel? Jeg gør heller ikke med lille buk. Nej, men om en måned, så kommer han med. Men ja. Parkour er bare sat. Og jeg er lige noget. Rigtig parkour. Der er lige en lille bjerger der. Så er man lige gennem, så stemmer. Så. Det med at svinge til, det kommer fra ham, der skal vi. Det er sgu fra løbet. Jeg laver lige den der, vi har klappet. Her. Prøv at se her.
Prøv til den her med. Jeg går lige op på den sys, og vi får på den her længe af. Det er kameramand, det her. Det er meget fint. Og det er meget filmet. Og så er det kameramand, og så laver vi den her. Vi kunne ikke lide det. Så vi plejer at gøre på den her. Fordi det er godt. Så. Ah, den kunne vi ikke lide på det. Men den. Kom, du skal passe på. Hey, hun, kan du ikke lade den, hvor du står heroppe? Hvor? Jeg har hoppet ned. Okay. Pas på, Kim. Hvad var jeg så finde med? Hvor du? Vi har lavet den i 7 minutter. Så prøv det her. Nu skal jeg bare se, hvor meget sand man kan få i. Plus det andet sand. Det der gider vi sgu ikke lige kigge på. Kig på den smukke mand her. Det er kontrol. Punkt manden. Lad os sige. Hunter og freaker det. Ind og ud. Så. Så håber vi sgu lige. En kontrol og en slags mand. Det her, Kasper, det tror jeg, det er, at du går derom på den anden side og filmer det der. Ja. Var det her? Nej, det er Så vi ses til part 2.